Jeg synes, man skal afrunde behandlingen på følgende måde. Vedkommende bliver lige dækket godt til. Så kan man lave lidt tabulement. Det føles behageligt, men det er i virkeligheden også en mulighed for, at I at tørre kroppen lidt af. Så kan man lave lidt tryk. Jeg synes også, det er rart lige at blive strukket en lille smule. Også lige at få varmet fuserne op, lige med lidt tryk også her, og få tørt fødderne af, som kan være olierede og kan være enormt glatte. Når nu vedkommende er færdige og skal stå op, skal de helst ikke glide nogen steder. Og så er det rart lige sådan at blive vugget en lille smule. Og nu ved klienten godt, at det er slut.